Else Magle Revle lavet af mig, Kristi Claus og Anne-Marie. Her ser vi et diagram for Revle til Klit, og nede ved 0 ser vi vandkanten. Even og strand er også bedre kendt som vandkanten, og afstand fra vandkant til vandkant er 0 meter. Her ser vi igen et diagram for Revle til Klit, hvor vi så bare ser sommerstrandlinjen. Afstanden er 7,9 meter fra sommerstrandlinjen til vandkanten. Og sandet det er meget fugtigt i det vandet løber derop. Og grunden til, at man kan se, at det er sommerstrandlinjen, det er, at der ligger muslinger og ålegræs. Her ser vi vinterstrandlinjen, og vinterstrandlinjen den er 13 meter fra vandkanten. Havet skyller ålegræsset op på land, og det er igen også derfor, at vi kan se, hvor den ligger. Og ålegræs det er enårigt. Her ser vi så vores sodaurt, som er en plante, og sodaurten ligger omkring 12,20 meter fra vandkanten. Den er enårig, og derfor ligger den nye frø hele tiden, og den optager næring fra det ålegræs, der ligger ved siden af den. Her ser vi strandaven, som også er en slags plante, og afstanden den er 16 meter fra vandkanten. Det er dødt og organisk materiale, og det er flerårigt, det vil sige, at den ikke ligger nye frø hele tiden. Og så her har vi et diagram for Revlen til Klit, som I kan se, hvor det er, at vi ser revlen helt nederst til venstre. Og lidt længere op, der kommer vi til Even, som var vandkanten, og så kommer vi en lille smule længere op, og så får vi forklitten, og så hvidklitten, og vores klit, og vores gråklit. Igennem tid kan man se, hvordan der dannes krumodder og noget, der minder om en barriereø lige ude foran Else Magle kyst. Over tid så sker der ligesom det, at krumodderne danner en mur, så bølgerne bliver holdt ude. Det, at bølgerne bliver holdt ude, gør så, at sådan noget som detritus ikke kan blive skyllet væk, og at det så ligesom giver næringssalte til nye planter, og der så derfor bliver skabt nye planter, og der ligesom bliver sådan overgroet. Hvilket man kan se inde bag ved klitten, hvor at der heller ikke kan komme vind ind og fjerne detritusen. Så derfor så har vi sand ude ved selve kysten og ved stranden, der hvor det bliver skyllet væk. Men inde bag klitten, der har vi flere planter, fordi at detritus ikke kan komme væk igen. Ja.